Sådan bruger du Kimilex videoguide. Hent appen fra App Store eller Google Play. Den er ganske gratis. Første gang du åbner Kimilex, vil du blive mødt af en velkomstskærm med en quick guide, der viser dig de mest almindelige funktioner i appen. Du har nu flere forskellige muligheder. 1. Du kan søge efter et produkt, der er deklareret i samarbejde med Astma Allergi Danmark. Du kan enten vælge at navigere via produktkategorierne, eller søge direkte efter et bestemt produkt via søgebaren, som du finder øverst. Når du har fundet et bestemt produkt, kan du se et billede af produktet, så er du sikker på at have fået fat i det rigtige, når du står i supermarkedet. Du kan også finde ud af, hvor det bliver forhandlet, og du kan dele produktet på Facebook med dine venner via Facebook-ikonet. Alle produkter i Kimilex er deklareret i samarbejde med Astma Allergi Danmark og har en minimal risiko for udvikling af allergi. 2. Du kan søge efter viden om et bestemt indholdsstof. Tag hvilken som helst produkt og slå indholdsstofferne op i Kimilex. Når du har fundet et indholdsstof, kan du læse mere om det. For eksempel kan du se, om stoffet er kendt for at give allergi. Du kan også læse, hvorfor producenten har kommet det i produktet. Det kan være, at det fungerer som konserveringsmiddel eller andet. Nederst kan du se alle de produkter, der indeholder stoffet, og alle de produkter, der ikke indeholder stoffet. På den måde kan du surfe videre og være sikker på at finde det helt rigtige produkt for dig. Desuden kan du tilføje stoffer til din negativliste over stoffer, du vil undgå. Det gør du ved at trykke på plus-allergiknappen, men det vender vi tilbage til. Du kan også dele din viden om stoffer på Facebook ved at klikke på Facebook-ikonet. 3. Som noget nyt kan du nu oprette en negativ liste over ingredienser, du gerne vil undgå i dine Kimilex-søgninger. Lad os sige, at du ikke vil have vist produkter med parabener. Først vælger du ikonet med allergi i bunden af skærmen, og så trykker du på plustegnet i højre hjørne. Herefter søger du for eksempel paraben og sætter et flueben ved de stoffer, du vil undgå, og så trykker du på færdig. Nu er stofferne tilføjet din negativliste. Hvis du skubber en enkelt gang på knappen lige under plusset, så den skifter farve, så undgår du parabener i de produkter, du får vist i Kimilex. Du kan også tilføje indholdsstoffer i din negativliste, når du har fremsøgt den via startskærmen, som vist under punkt 2. 4. Nu kan du også lave din egen liste over favoritprodukter. Når du har fundet et produkt i Kimilex, som du gerne vil gemme, klikker du blot på stjernen. Når den har skiftet farve, er produktet tilføjet til listen over dine produkter. Udover produkter i Kimilex, kan du også tilføje dine egne favoritter, der ikke optræder i Kimilex. Vælg først mine produkter, tryk på plus-ikonet øverst til højre, tilføj nu en titel og en beskrivelse, samt snup et billede fra dit kamera og tryk arkiver. Læg mærke til, at produkter fra Kimilex er markeret med en lille krans, hvilket indikerer, at de er deklareret i samarbejde med Astma Allergi Danmark. Under Mia-kategorien nederst finder du flere muligheder. Det er f.eks. her, du skal forbinde din Facebook-konto, hvis du vil dele produkter og indholdsstoffer med vennerne. Men du kan også tippe Astma Allergi Danmark. Under feedback-fanen kan du vælge at anmelde, hvis du har set en fejl i appen, hvis du har spørgsmål eller idéer til nye produktkategorier. Med Kimilex på telefonen har du altid en sikkerhed for at undgå skadelig kemi i dine plejeprodukter.